Hej, nu kender I mig, Jeronimus B. Og det er mig, der borgmester, som I kan se. Det her sted, altså lige her, mødes folk, se nu bare der. Hej, I kender ikke mig, men jeg hedder Kvist. Jeg er viceborgmester, men med et test. JB tror, han bestemmer mest, men det meste bestemmer Kvist. Godmorgen, JB! Godmorgen, og det her er Sebastian Micho og Kvist. Godt, så kan I forklare alt det her bedst. Hvem af os to bestemmer mest? Det gør JB, det ved du, Kvist. Åh, og det er trist. Her i Solby er der harmoni. Jeg har et vigtigt stykke arbejde. Vi må have det gamle rådhus revet ned og bygget et nyt stort grådigt af beton. Der er ikke nogen, der river noget som helst ned, før vi alle sammen har stemt om det. Hej, I kender ikke mig. Jeg er Oberst Rekyl. Ej, og hæren, vi skaber fred og idyl. Men vi bruger den halve dag på at se det og slappe af. Professor Glukose og Dr. Pippinip er meget vigtige for Solby. De passer Atominstituttet, og de er eksperter i alting. Man kan altid ringe til dem om alt. Så kommer de. Det er godt at vide. Vi går ud og fisker. Hej hej. Her i Solby er der harmoni. Fred og ro. Alle folk er lykkelige. Her i Solby er der sol og strand og vand. Ja, nu har vi et svar. Kom ind, kom ind, syng med, det er en ordre. Sig så, hvem der bestemmer her. Jobbi. Ja tak, ja, hvem spurgte det er. Her i Solby er der harmoni. Og Siggy, Benny, Sofia. Og vores yndlingsborgmester, det er JB. Vi har demokrati og siger, alle mennesker er lige her. Så er det mig, der er borgmester. Hvorfor lige dig? Jo, for jeg er viceborgmester. Hvis borgmesteren er væk, så er det mig, der er borgmester. Ja, her i Solby er